til Michelle. Ja, goddag, det er Ole. Hej. Hej, jeg tænkte på, om jeg kunne bestille noget mad. Ja. Ja. Hvornår er det til, og hvor meget er det? Jamen, det er bare mig til mig. Jamen, så tager vi ikke imod bestillingen, når det er. Så skal man bare komme herop. Nå, jeg tænkte, det er fordi, jeg sidder her i Istergade. Hvad? Jeg sidder i Istergade. I min lejlighed. Ja. Jeg tænkte bare på, kan du måske sige, hvad I har af mad? Vi har hamburger, cheeseburger, McFeast, Big Tasty, Quarter Pounder, Nå, McChicken og Chicken Junior. det lyder lækkert. Hvad med den der Chicken Junior? Ja. Er den god? Ja, det er den. Det er den. Ved du hvad, jamen så kommer jeg da bare forbi. Det lyder bare godt. Tak for det, du er godt nok sød, du er.